Og så har jeg taget en spidtus. Og klasse. Jeg har kun taget mig halvanden time. Og klasse nu. Det kan være dyrt, at ikke have styr på reglerne, når man er ude at spille i de store turneringer. Det var Værløse Jeppe Lydvidsen i dag tæt på at lære på den hårde måde. Altså, jeg fik en masse trøjer fra min sponsor, som desværre ikke havde noget tryk på. Og smart som jeg er, så tager jeg bare afsted til den her turnering. Og så har jeg selvfølgelig glemt alt om, at jeg skal have tryk på mine trøjer. Smart som jeg er, så kommer jeg så glædeligvis i hovedturneringen, juhu, og så er der bare rivrag rusk, fordi nu står jeg uden nogen trøjer. Og hvad gør en klog mand så? Enten får jeg en bøde på 700 kroner, eller så finder jeg på et eller andet, og så fandt jeg så på noget. Jeg tussede det på min trøje, så jeg er i bedste Jørgen Klevin-stil, tror jeg. Klevin-stil eller ej, så virkede ideen i hvert fald for Lydvidsen, som altså fik lov at stille til start. Og som om det ikke var nok, så blev hans kreativitet også bemærket hos nogle af dommerne, som beslutter sig for at screene kvaliteten blandt resten af dommerskaren. Jo, men de synes jo, at det var lidt sjovt, så de dommer, der vidste, at jeg havde fået trykket, havde set mit tryk, de lavede et vedemål med de andre dommer, om de kunne se det. Og så var der et eller andet på højkant, jeg ved sgu ikke lige hvad det var, men der var i hvert fald en eller anden pulje på, om de kunne gætte, hvem der havde fået tryk på deres trøje. Og så er det store spørgsmål jo, om det alternative tryk blev spottet. Jamen, jeg ved det ikke. Der var i hvert fald ikke nogen linjedommer eller noget, eller ham hoveddommeren, der sagde noget til det. Jeg tror ikke, de så det, men jeg ved det sgu ikke. Jeppe Lydvidsen har i hvert fald én kamp mere på programmet i dag. Og med sin nye erfaring i mente, ved han godt, hvordan eftermiddagen skal bruges. Jamen, nu prøver jeg at hoppe ned til den lokale sportsmaster eller Intersport eller sådan et eller andet, og se om de gider trykke en trøje. Jeg skal ikke spille i den her igen i hvert fald. Jeg har spillet 3 kampe i den, det er måske lidt klamt. Min makker vidste, at jeg var lidt træt af mig.